Det er her byggeri, det er ikke landbrugsbyggeri. Og det kan man jo tydeligt se på alle dimensioner, hvordan det er sat sammen herovre. Væggene her er bygget op, altså de står her længere, tror jeg, end pyramiderne i Egypten. Altså om 5.000 år vil det stadig stå her. Der er 50 tons jern i væggene rundt her. Det er vildt imponerende. Det er flot, og jeg beundrer jer vildt meget. Hold on, yeah. All the bottles.